Audi A7 Sportback er nok det bedste eksempel på, hvordan nye karosserivarianter kan blive til noget stort. Den her store hatchback med lav karosseri og så en masse luksus, den er blevet et kæmpe hit for Audi. Men nu er der gået en hel del år siden den første model kom, og så skal der jo komme en ny. Men hvordan løser man lige det, når man har lavet noget, der nærmest er blevet til et ikon? Det skal vi se nærmere på, for jeg er taget til Sydafrika og under den bagende sol for at se på Audi A7 Sportback Generation 2. Nyt design, men uden at forlade helt det gamle og en masse ny teknik. Lad os se nærmere på den. Når det nu handler så meget om design, så synes jeg lige, vi skal kigge lidt nærmere på den nye A7 Sportback. Audi har leget rigtig meget med kanter og lys på den her nye model. Især når man ser bagklappen og profilen herude, jamen så kan man virkelig se, hvordan der er lavet nogle store indhak her. Jeg synes, den gamle A7 var Audis absolut smukkeste bil. Jeg er lidt mere i tvivl med den her. Jeg kommer nok til at skulle se lidt mere på den, før jeg bestemmer mig, om den er lige så flot, den her. Audi A7 Sportback er lidt af et festfyrværkeri i elektronik. Præcis som i den nye A8, så er der det her dobbelt setup med to skærme, hvor det ene det styrer navigation og en masse andre ting som telefon og radio. Og så er der underskærmen hernede, som styrer primært klima. Blandt andet klima i sæderne og klimaautomatik herinde i kabinen. Og det er et flot layout, og som jeg også synes er lidt mere funktionelt end det gamle MMI-system, hvor man brugte den her drejeknap. Det var aldrig rigtig helt klart, hvor man var i menuerne. En virkelig, virkelig flot kabine, men går man den lidt ind i detaljerne hernede under og her ovenpå, jamen så er det ikke bestemt ikke helt Audi A8-niveau, vi er på. Og jeg synes måske heller ikke helt, det lever op til forgængeren, som var en virkelig, virkelig solid bil. Men når det kommer til teknik, som jo er højdepunktet i den her bil, så har den arvet en masse fra den nye Audi A8. Det her mildhybrid system med 48 volt generator, som gør, at man blandt andet har start-stop fra 22 km i timen, og man ligesom kan coaste uden at bruge energi. Jamen det gør, at man kan både, at man sparer lidt på brændstoffet, og det gør også, at man får en meget, meget glidende kørsel. Den jeg kører i her er en af de to modeller, vi starter med. En dieselmodel, en 3 liters diesel, og det er et fremragende motor med et virkelig godt kraftoverskud. Jeg har allerede prøvet en 3 liters benzinmotor med 340 heste, som er et lidt mindre harmonisk, en mindre harmonisk motorisering til den her bil. Det er jo en Grand Tourer, det er ikke en sportsvogn det her, så jeg vil gerne glide på en bølge af momenter. Det gør jeg bestemt i den her dieselmodel. Forskellen på de to er, at dieselen, som jeg jo så sidder i her, den har en 8-trins automatgearkasse. Benzineren har en 7-trins dobbeltkoblingsgearkasse. Umiddelbart vil jeg sige, at automatgearkassen er den, jeg foretrækker, men indtil videre, så synes jeg faktisk, de gør det lige godt. Den nye Audi A7 Sportback er en virkelig raffineret og teknisk avanceret bil. Den her udgave med den fantastiske dieselmotor, jamen der har man en lækker Grand Tourer, altså en langtursbil med gode hestekræfter og høj komfort. Og jeg kan rigtig godt lide, at Audi har bibeholdt det her koncept med hatchbackformen, det brede karosseri og virkelig, virkelig god plads i kabinen. Man får en virkelig fin langtursbil. Og jeg er sikker på, at den nok skal gøre sig rigtig godt mod ny konkurrent som den nye Mercedes CLS og BMW's 6-serie.